så vil jeg lige tegne ham her fuglen. Og vi er simpelthen udenfor, så der er lyden af fuglekæder i baggrunden. Det passer jo meget godt. Og han er med i blandt andet Emma og den fortryllede skov, som har temaet årstider. Først tager vi lige og tegner hovedet. Og så er der buet ryg og noget vinge, hvor vi også lige laver sådan nogle rundinger på her. Bum. Og så noget halefjer. Og så brystet. Jeg har et stort bryst. Og så fødderne. Og de der røde kælkeagtige